Goddag, mit navn er Mads Palsvig. Der er sådan meget snak om, eller der er mange, der spørger mig, hvad kan en mand gøre, når han kommer ind i Folketinget? Jamen så frem for alt, så kan vi få de ting op til debat, man ikke må tale om. Der er mange ting, man ikke må tale om. Jeg vil bare nævne to ting. Den ene, det er pengeskabelsen, og den anden, det er, hvor farlig 5G er. Jeg vil selvfølgelig opfordre dig til allerhelst at melde ind i JFK og hjælpe JFK med at komme frem. Men hvis du tilhører et parti, så det næstbedste, det vil faktisk være, hvis du går ind i dit parti og prøver at tage nogle af de ting op, som indlysende vil være godt for dig og Danmark. Og den ene, det er pengeskabelsen. Det kan ikke være rigtigt, at bankerne skal producere pengene, og det gør de. Og der står altså ikke, at Nordea skal slå mønt. Der står, at det skal være kongen, der slår mønt. Så det er den ene ting, jeg vil bede dig om at sætte dig ind i og tage op i dit parti. Og den anden ting, det er, samtlige partier stemte for, at rulle 5G ud, og 5G-stråling er rigtig, rigtig farligt. Og der er meget, meget stor risiko for vores sundhed. Der er meget, meget stor fare for, at mænd og kvinder bliver infertile, altså ikke kan få børn. Der er masser af andre ubehag, man får af stråling. Der er folk, der bliver syge og kan få forskellige sygdomme. Der har været forsøg på mus, hvor de bliver sterile efter bare en generation, hvor de har været påvirket af 5G. Der er store, stærke brandmænd i Californien og i New York, der er alle sammen blevet syge, da der skulle testes 5G, så man nu ikke må sætte 5G op i nærheden af brandstationer. Der har jo i årevis har det været forbudt at have wifi og mobilstråler i børnehaver i Frankrig og jeg mener også Østrig og flere andre lande. Det er altså farligt. Mobilselskaberne siger selv, at du ikke skal holde din mobiltelefon op til hovedet. Og der er flere og flere eksempler af cancer i hjernen, som man mener kan komme fra mobilstråler. Forsikringsselskaberne vil ikke forsikre telekomindustrien imod skader påført mennesker af de her mobilstråler, som er mikrobølgestråler. Og 5G, det er et mikrobølgevåben, der er udviklet af militæret. Så det er super vigtigt, at du går ind i dit parti og påvirker ledelsen af partiet til at begynde at tage folkesundheden alvorligt. Så gå ind og brug JFK's mærkesager som inspiration, hvis du vil. Men i hvert fald to ting, jeg vil anbefale, du går ind og kigger på med det samme. Det er, hvordan penge bliver kreeret, og hvem det gavner. Og det andet, det er 5G. Hvor utrolig risikabelt det er for vores sundhed. Og der er ikke nogen grund til, at vi skal have 5G. Vi kunne få fibernet. Det er ovenikøbet endnu bedre.